vandkande. Ved de store bakker og den grønne skov har teletoppierne det rigtig sjovt. En. To. Tre. Fire. Så er der Teletubbies. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Teletubbies, sig hej, hej. Stort Hvor er Teletubbierne henne? Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po. Med at finde vandkanden. Jeg hjælper min bedstemor. Vi vander tomater i kolonihaven. Nå, kan du se din vandkande? Der er den. Godt. Vil du gerne selv fylde vand i? Vi fylder vores vandkander. Se, hvor meget der er i. Hvor meget skal vi fylde i den her? Vi fylder den helt op. Godt, du fører an. Hvilke tomater vil du vande først? Dem der. Okay, lad mig se dig vande dem. Du vander dem for neden, så det går direkte til rødderne. Og så stiger vandet op gennem rødderne og kommer helt op i planten. Den er næsten tom. Nu kommer den til at vokse så fint. Nu er den fyldt igen. Nu er den næsten tom. Se her. Farvel. Farvel. Nej.
igen. Igen. Hej. Jeg hjælper min bedstemor. Vi vander tomater i kolonihaven. Nu er den næsten tom. Se her. En dag i Teletoppiland dukkede der noget op langvejs fra. Hurtig. Hej. Hvad er det? Det var en vandkande. Vandkande? På vandede blomsterne med vandkanden. Vandede blomster. Det må have været en magisk vandkande. Magisk vandkande! På vandede Lalas bold. Tinky Winkies taske. På vandet tasken. På vandet Tinky Winkies taske. Og så vandede på Dipsys hat. På vandede Dipsys hat. Vandede hatten. Og så forsvandt vandkanden. Tinky Winkies taske. Hey, Dipsys hat. Dipsys hat. Teletoppierne elsker at danse i vandpytter.
Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Nej! Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Åh, farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel. Bæ! Bæ! Nej. Farvel, Teletubbier. Nu går dagen snart på hel, og Teletubbierne siger farvel. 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 Yeah.